har en hvid lens. Vi har heller ikke en hvid lens på skolen, faktisk, hvilket er dumt. Jeg har en hvid tanktop på. Og sorte og noget med en tyk mave. Nej, en bitte lige et ordentligt kinky nok. Jeg prøver at suge maven i mig, lige hvad Kender du ikke den der trække der? Man går op, jeg kan ikke finde af det, men så går man sådan, puster man ud ind til ens mave, du ved, begynder at gå ind igen, sådan. Okay, her. Og det er for meget. Nu skal jeg selvfølgelig trække for det.